Jeg er taget ned til Royal Stage i dag, hvor jeg har en aftale med Thomas, som er formand for HGI Bordtennisklub. Thomas har lovet at fortælle mig lidt om, hvordan det er at gå til bordtennis. Først skal vi lige finde lokalerne, og de ligger herinde af hovedindgangen og op på første sal. Hej Thomas. Hej. Tak fordi jeg måtte komme. Jeg har taget nogle spørgsmål med til dig. Det første det er, hvorfor skal jeg vælge at gå til bordtennis? Jamen, bordtennis skal du vælge, fordi det er verdens hurtigste sport, og man får udfordring både mentalt, men også fysisk. Det er faktisk den største individuelle sport i verden. I Danmark arbejder vi stadig på, at det bliver en endnu større sport, og her i Hillerød Bordtennis, der har vi heldigvis muligheden for at tilbyde træning for alle aldre og alle niveauer. Så vi har spillere lige fra 6 år til, jeg tror den ældste er 88. Så der er mulighed for at komme og spille bordtennis her i Hillerød, uanset om man er nybegynder eller har prøvet det før. Og hvor foregår det henne? Det foregår i Royal Stage, på første sal, lige op over caféen. Der har vi et fint rødt lokale med plads til 14 borde og rødt gulv, som er det internationale standard, så vi kan både have træning for begyndere, og vi kan også have store internationale bordtenniskampe her i vores arena. Og hvordan foregår det, når jeg møder op til træning? Jamen, der vil altid være 1 eller 2 trænere til at tage det imod, så når der kommer en ny spiller, så siger man bare velkommen, og træneren tager godt imod dig og fortæller om, hvordan en træning foregår. Og du har altid muligheden for at spørge ham, hvis der er udfordringer eller spørgsmål. Og man kan komme og låne et bat, og der er bolde, så man behøver ikke købe udstyr, før man kommer. Og er jeg i gang under hele træningen? Du vil være i gang under hele træningen, men vi indlægger altid en pause, hvor man kan få lidt vand og slappe lidt af. Og hvis man er lidt træt, så kan man altid kontakte træneren, og så kan man få lov til at sidde enten på vores stole eller vores klublokale, som er lige ind til hallen. Og hvem kommer jeg til at træne med? Hvem skal være mine klubkammerater? Jamen det bliver ofte jævnaldrende eller spiller med samme styrke. Så kommer man som en voksen på en 18-60 år, så spiller man typisk mandag aften sammen med nogen lige som også er nybegynder, men også nogen, der er lidt øvet. Så man vil kunne spille med nogen, der har samme niveau. Så vi har hold både på senior, vi har også for dem, der er 60 plus, og så har vi også hold til de helt unge fra 6 til 14 år. Og hvornår og hvor længe træner man typisk? Jamen typisk så træner vi alle dage faktisk, afhængig af hvad for et hold man melder sig ind på. Og det kan man se på hgibordtennis.dk. Men nybegynder og senior vil være mandag aften, og nybegynder og ungdom vil være mandag og onsdag eftermiddag. Og hvad så efter træning? Hvad sker der så? Jamen efter træningen så mødes man med træneren, og så siger træneren pænt tak for i dag og fortæller om, hvad der skal ske næste gang. Og hvis jeg så har nogle spørgsmål undervejs, eller jeg bliver i tvivl om noget, hvad gør jeg så? Hvem kan jeg tage fat i? Man kan altid spørge træneren, der er til stede, men ellers kan man også skrive til formanden, det er mig i øjeblikket, på formand@hgibordtennis.dk. Tak, så tror jeg ved, hvordan det er at gå til bordtennis. Du er velkommen.